Hej, mit navn er Jonathan Ørnsholt. Jeg har lavet en video omkring de 3 faser i TSE, som vi skal gennemgå i morgen. Den her video er med til at give jer et billede af, hvad der sker i de forskellige faser, og hvad der er de vigtigste punkter undervejs. Fase 1, som er beskrevet Care Under Fire. Vi tager udgangspunkt i en gruppe, der er ude og gå en patrulje. De bliver beskudt ude fra venstre. Det første, der skal ske, det er selvfølgelig, at vi besvarer ilden og skaber ildoverlegenhed. Det værst tænkelige sker. Vi får en såret. Det vi gør, når vi får en såret i denne situation, er til at starte med råbe selvhjælp til markeren. Og her der er det vigtigt at sige, hvad han skal gøre. Han kan være lidt omtoget efter at være blevet ramt, så sig hvad han skal gøre. Tourniquet på, finger i såret osv. Her der er der 2 ting vi kan gøre. Vi kan enten komme frem og nedkæmpe fjenden, hvis det er et overskueligt mål. Hvis ikke, så skal vi have trukket den sårede tilbage under egen ild. I det her tilfælde, der er det kun en enkelt fjende, vi har herude. Så vi går frem og tager målet og tager os derefter af den sårede. Først så springer det hold frem, hvor den sårede ikke er på. Dernæst kommer de 2 resterende fra det andet hold og lader den sårede ligge tilbage. Han er i gang med selvhjælp lige nu. Når vi har været oppe og tage målet, springer vi tilbage igen. Her der er det første hold med den sårede, der springer tilbage under støtte fra det andet hold. Dernæst springer det andet hold tilbage. Nu er vi så overgået til fase 2, som bliver kaldt Tactical Field Care. Det der er vigtigt ved denne fase er, at man kommer tilbage i dækning for fladbaneild. Det kan være bag en krate, bygning, køretøjer, sådan som terrænet nu giver mening. Når vi er kommet på plads, så vi er i dækning bag fladbaneild, så er det vigtigste, at vi får sikringen på plads. Så der skal sikres 360. Når sikringen er blevet strukket sammen, og der er overlap, så kan vi begynde på behandlingen. Og her der følger vi metodikken. Stor C. Det er her vi går ind og kigger efter skræmmende blødninger. Ved hals, ved lyske, ved armhulerne. Hvis vi finder noget her, så behandler vi det med det samme. A. Airways. Det er her vi går ind og kigger i om patienten har fri luftvej. B. Breathing. Her går vi ind og kigger på overkroppen, om der er nogle huller i brystet eller på ryggen. Og ligeledes her er det her skaden bliver behandlet, hvis man finder noget. Det er også her man går ind og vurderer vejrtrækningen, både af frekvens og dybde og kvalitet. Det næste er C, circulation. Det er her vi kigger på resten af kroppen, om der skulle være nogle huller nede på underarmene eller underbenene, og ligeledes for forbundet af småskrammer. D. Disability drugs.
Vi vurderer patientens bevidsthedstilstand. Der har vi et huskord, der hedder AVPU, som står for Alert, Verbal, Pain og Unresponsive. Jeg har sat en skråstreg med drugs, for det er også her, man kan overveje at give patienten smertestillende. Den sidste, E, Environment, det er her, vi så småt begynder at klargøre patienten til fase 3. Det er også her, vi bliver ved med at revurdere patienten, kontrollere forbindinger, hvordan hans værdier er, hvordan hans bevidsthed er. Og det bliver vi sådan set ved med, indtil vi kan komme over i fase 3. Det er også her, vi pakker den sårede ind, så man beskytter ham mod vejret. Så her der pakker vi ind i alutæppet. Fase 3, Tactical Evacuation Care. Det er den sidste fase, hvor vi skal have den sårede overdraget. Det kan enten ske i form af helikopter, eller patienten bliver smidt om bag et køretøj. Sanitetspersonalet kommer frem med en køretøj til den sårede og fragter patienten videre. Det vi skal have klargjort, når SAN-personellet kommer for at afhente patienten, er en MIST, som vi kommer ind på i en af de andre kommende lektioner. Hvis vi lige skal tage en opsamling af de 3 faser, de vigtigste begreber, så har vi fase 1, som hedder Care Under Fire. Det første vi gør, besvar ilden og søger den nærmeste dækning. Mens vi er i gang med at besvare ilden, nærmeste mand på den sårede råber selvhjælp. Og husk her, det er vigtigt at sige, hvad personen skal gøre. Enten putte tourniquet på, finger i såret, bare generelt høre ham, om han er okay. Og det er også her, hvis muligt, at vi trækker frem og nedkæmper fjenden, eller trækker tilbage. Og her var det vigtigt, at det er det hold med den sårede, som frigør først. I fase 2, Tactical Field Care, der er det vigtigt at finde et dertil egnet område, hvor der er dækning for fladbane, som jeg sagde før, enten bag en krate, bakke, køretøj osv. Det første der sker er sikringen på plads. Den skal være på plads, før man kan begynde at arbejde på den sårede, efter den algoritme jeg nævnte tidligere. Fase 3, hvor SAN-personellet kommer frem, eller vi skal slæbe den sårede tilbage til et evac point. Det er også her overdragelsen sker, samt overdragelse af MIST. Jeg håber dette gav et godt billede på de 3 faser, og I derved er rustet til at skulle ud og gennemføre det i praksis i morgen. Det var alt. Tak for i dag, og sov godt.